skal vi kigge på AutoCAD-programmet AutoCAD 2013, som er et tegneprogram til arkitekter og studerende, som skal lære at tegne. Vi har for eksempel et fag, der hedder bygge og energi, og der skal vi så lære at tegne de her plantegninger og situationsplaner og alle de her forskellige tegninger. Så i dag skal jeg vise jer, hvordan man bruger det her AutoCAD-program. Og det første man selvfølgelig gør, det er at installere programmet. Til studenter er det gratis. Man får sådan en gratis prøveperiode på 2 år, tror jeg det er. Eller man kan selvfølgelig købe hele programmet, men det er fint nok som studerende at have det her prøveprogram. Okay, når man så kigger på AutoCAD, så kan man se, at der er de her små millimetertegn, eller millimeterlinjer, og det er fordi hele AutoCAD-programmet er baseret på millimeter, når man installerer det. Man kan selvfølgelig gå ind på indstillinger og lave det om, sådan, så man tegner meter, men så skal man bare huske, at man har lavet det om til meter, så at når man skal tegne en linje for eksempel, at man så ikke bare taster, okay, det her det er 11 meter, så bliver linjen sådan meget lille, fordi at det er millimeter det der. Okay. Der er, man kan bruge mange forskellige linjer herinde. Man kan bruge den her almindelige line, og man kan bruge polyline. Det er de to, vi kommer til at fokusere på i dag. Man kan selvfølgelig også lave cirkler, hvis det er noget med et cirkulært hus, eller hvis man skal lave noget, der har form. Okay, forskellen på en line og en polyline, det er en almindelig line, hvis vi tegner et firkantet hus. Det var ikke særlig firkantet, det der, altså. Det var ikke særlig kvadratisk, men ja. Hvis man kigger på det, så ved den almindelige line, der kan, er linjerne ikke sammenhængende. Linjerne hænger simpelthen ikke sammen. Så skal man markere sådan stille og roligt. Så når man markerer de to linjer her, så skal man kan trække fra højre, så kommer sådan en grøn streg her. Når man trækker fra højre, så markerer man kun det, man selv ønsker. Så nu kan I se, så står der forfra, jeg vil have de her 3 linjer. Så markerer den ikke den sidste linje her. Og det er jo sådan set den eneste forskel, der er på den der line og polyline, det er det her med, at linjen ikke er sammenhængende. Jeg vil lige prøve at lave en polylines, nogenlunde samme stykke. Sådan her. Så nu bare laver samme stykke sådan her. Så kan man så se, at hvis jeg rører den med musen, så bliver hele linjen markeret, den bliver hvid over det hele. I forhold til hvis jeg rører den her, så er det kun den ene linje, fordi at den ikke er sammenhængende. Så det vi skal fokusere på i dag, det er at bruge polyline, fordi det er lettere at arbejde med. Man kan altid explode de her linjer, hvis jeg nu for eksempel tegner sådan et, hvis jeg nu tegner et hus her, sådan en del af en plan, og så jeg beslutter mig for, at jeg kan sgu ikke arbejde med det her, at jeg skal bruge nogle hjørner, så kan man altså markere det, og så trykker man på den her, der hedder explode, og så er det ligesom om du har brugt den der almindelige line. Men det vigtigste er bare, at vi bruger polyline til at starte med, fordi den er lettere med at arbejde som nybegynder. Og ja, som sagt, så er linjen jo indstillet til millimeter. Det skulle den i hvert fald gerne være, ellers så skal I lige have gjort det. Men ja, vi starter med at trykke på polyline, og så tegner vi et almindeligt hus. Eller bare sådan et lille hus. Problemet er bare, at de her linjer, de er jo hverken lige, eller de er kantet rigtigt, altså vinklerne er ikke ordentlige, eller noget som helst. Så det man kan gøre, det er, sletter vi lige den her. Det man gør, det er, at du vælger polyline, og så trykker du på tastaturet, den der hedder FN, den holder du inde, og trykker på F8 samtidig. Så bliver, linjen automatisk lige, og kanterne bliver 90 grader hele tiden. Må se. De er alle sammen 90 grader, og linjerne er 100% lige. Det man så også skal gøre, samtidig med at vi har det her, det er, at du kan ikke bare starte med at tegne huset sådan her, et eller andet sted. Nu har jeg tegnet det her hus. Problemet er bare, at hvis min mus fuldstændig spasser ud, så kan jeg ikke rigtig finde, hvis jeg på et eller andet tidspunkt kommer langt væk herfra. Nu kan jeg ikke finde mit hus igen. Det kan i hvert fald tage lang tid lige pludselig. Så det man skal starte med at gøre, altså når man tegner fra starten af for et nyt tegneprojekt, det er at man trykker polyline, og så taster man 0,0,0, og så sætter man simpelthen startpunktet hernede i det her lille startpunkt, der er sådan en 0-punkt hernede. Man kan også selv vælge at sætte et 0-punkt dernede, det er bare rigtig svært at ramme det der 0-punkt, så derfor er det lettere, man kan se den minus 0,0943, og det er rigtig svært at ramme det der startpunkt dernede. Så derfor er det altid lettest at skrive 0,0,0.
så starter den altid lige præcis midt i nulpunktet. Vi kan lige prøve at starte med at tegne et hus, der er, skal vi sige, vi skal altid huske at zoome virkelig meget ud, fordi at det er jo som sagt i millimeter. I kan se det her, det er det der svarer til en meter. Sådan der. Det er det der svarer til en meter. Så derfor skal man virkelig langt ud, når man skal tegne større projekter. Og vi kan jo starte med at tegne et hus, der er, eller en plantegning, der er, skal vi bare sige 6, bare husk at tage 6000, fordi det er jo millimeter, så skal nogle nuller på. Så sætter den automatisk punktet her, fra det der punkt til det der er der 6 meter nu. Og så skal vi lave den, skal vi sige 4000, så er vi. Det vil sige 6 gange 4 meter, og punktet er igen der. Og så er det smart ved AutoCAD, det er, at nu kan man selvfølgelig vælge at skrive 6000 heroppe igen, eller man kan gå ned og røre på den her med nulpunktet, og så gå op igen, og så kommer der sådan en lille hvidt kryds her. Så trykker man på det, og så sætter den automatisk, hvor den første linje er begyndt. Det vil så sige nulpunktet, og så afslutter man ved at trykke på nulpunktet. Nu skal vi lige se, nu har vi så tegnet det her. Så er det jo sådan, at i AutoCAD, eller generelt, så skal arkitekter lave nogle indre væg og nogle ydre væg, sådan så man kan putte noget isolering ind, og sådan så man ligesom kan lave de forskellige ting, og man kan hatch det her, det kan jeg fortælle om lidt senere. Og nu er det så smart, at vi har markeret hele den her ved at bruge den her polyline, så trykker jeg bare en enkelt gang. Så kan man trykke på den her lille, der hedder offset. Det er sådan en, jeg ved ikke hvad man kan sige, det ligner, det er bare sådan en boble, en sky eller sådan noget. Der kan I trykke på. Og så kan I skrive 100. Og så kan man så vælge, om det skal være inden for eller uden for huset, at den skal være 1 meter tykkelse væg. Eller hvad hedder det, 10 cm tykkelse. Ja, nu sætter vi den lige indenfor, for vi skal også have det der offset udenfor. Sådan der. Og det kan man simpelthen bare ved at trykke på den der. Jeg kan blive ved med at trykke sådan her nu. Jo. Jeg bliver med at trykke på den her, så hele tiden bliver med at lave en linje længere ud. Men det er ikke det, jeg skal. Nu har jeg så, jeg har selve grunden her, det som vi starter med at tegne. Så har jeg indervæggen, og jeg har ydervæggen. Og ydervæggen, det kan man for eksempel bruge til, hvis du skulle. Der er sådan en knap her, der hedder hatch. Der kan man så gå ind og vælge, selvfølgelig hatch, og så trykker man på den der hatch. Og det er ikke fordi I skal bruge det nu, men så kan man altid vælge den her solid. Og så kan man så gå ned i programmet og vælge, okay, jeg skal have mursten i mit. Så har jeg valgt at lave mursten her rundt. Så kan man så se, at det er mursten. Men det er ikke det, jeg skal bruge. Hvis jeg nu skulle bruge noget på ydervæggen her, så skulle det nok være sådan som brick for eksempel, som vi fortæller, at det er mursten. Vi kunne også tage, skal vi finde den. Hvis man for eksempel skal lave fundament og sådan noget, så kan man bruge den, der hedder gravel. Det er ikke lige, vi skal vælge. Det her det er godt til at markere med gulv for eksempel. Hvis jeg vil have, okay, det her det skal være et gulv. Selvfølgelig ser det her lidt mærkeligt ud lige nu, men man kan ændre størrelsesforholdet. Skal vi se om det kan sådan her. Så kan man så se, der blev så lidt for stort til at vise, at det er et gulv. Så hvis man tager 50, så er der lidt færre streger. Sådan, hvis man tager 30, så man kan godt se, så begynder det at ligne markeringen til et gulv. Tager vi lige 20, sådan der. Så har vi ligesom markeret gulvet. Det kan godt være forvirrende at se på det her også, men det er ikke så slemt. Det skal nok gå. Man kan altid slette det igen. Det er jo ikke rigtig noget problem. Skal vi lige se. 2 sekunder. Okay. Så noget af det første man skal have gjort, når man har tegnet den her plantegning af huset, jamen det er jo selvfølgelig at sætte vinduer og døre og alt det her. Men jeg plejer altid at starte med at sætte isolering. Isoleringen der kan man lave selv, eller man kan gå ind og hente den inde på nogle internetsider. Download dem. Og nu har jeg lige hentet noget isolering fra en af mine gamle tegninger. Skal ikke lige tage af det der. Det skal den gøre. Jeg kan I se, at det her, sådan her ser isolering ud i AutoCAD. Det er sådan radiatoragtigt formet. Og nu har jeg den her radiatorform. Nu kan jeg kopiere den herfra. Nu kan jeg kopiere den herfra, og så kan jeg sætte den ind her i nulpunktet her. Nu skulle det ikke have været der, den skulle have været nedenunder. Men okay, nu tager vi bare at tegne den her.
Så kan man altid, skal jeg lige se, sådan her, man kan blive ved med at escalate, den hedder det vist, nej, stretch, nej, copy er det, undskyld. I skal blive med at copy den her, så skal I vælge et nulpunkt. Altså det vil sige, man starter på den her, der hedder copy, fordi vi har sat den første ind. Skal lige, man markerer den, trykker på copy, så det kun er selve isoleringen, der er markeret. Så trykker man på starten af det gule her, I kan se her, starten af den, og så kan man simpelthen trække den hen i huset, og sætte den her, så den hele tiden bliver med på samme linje. Og det samme kan man selvfølgelig gøre ned, når man kommer derhen af. Og det her, det går meget stærkt lige pludselig, når man først begynder at blive vant til det. Så det er sådan set ikke noget problem. Det er ikke så slemt, det er, altså, det tager tid, men det skal også se pænt ud sådan et hus, når man laver det. Man kan se her, alle lærere og alle folk, der har noget forstand på det her program, ved, at når der kommer sådan en gul farve ind, der er formet sådan der, så er det isolering. Det er faktisk sådan, vi har lært det. Så kan man selvfølgelig også vende det her isolering rundt. Det kan man ved at markere det og rotate. Og kan man vende det nedad. Fordi vi skal også have det nedad jo. Det er jo altså, andet jo se dumt ud. Og så sætter vi den der. Vi skal ikke tage det der. Det er lidt svært at vende sig til programmet, når man lige skal starte op med det. Men det lærer man hurtigt. Og så igen copy. Markere copy. Skal jeg lige ind og vælge det her. Og så kan man igen bare fortsætte sådan her hele vejen ned. Det tager tid, som jeg siger, men altså, det ser pænere ud til sidst. Og det giver også en højere karakter, når man først skal til at bruge programmet, og man så skal til at tage en rigtig plantegning og sådan noget. Det er jo bare en skitse til en eller anden plantegning, et eller andet tilfældigt hus, og et typisk hus vil jo heller ikke bare være helt sådan rektangel. Et hus, der er altid formet på en eller anden bestemt måde, som regel. Altså, der er selvfølgelig også nogle hus, der kun er rektangler og kun er kvadrater, men nu har vi valgt at tage det her kvadrat, fordi det er lidt lettere at arbejde med. Okay. Nu vil jeg lige vise en anden tegning, jeg har åbnet for, og som jeg kan ligesom gå ind og hente min inventar og sådan noget fra. I starten, da jeg tegnede mine plantegninger, det her det er et rigtigt hus, der skal bygges, som vi så skulle sidde og tegne i skolen. Det her. Og i starten, der tænkte jeg, okay, døren skal markeres med rødt. Det havde jeg fået at vide i skolen, at det skulle de. Så jeg tegnede bare, firkanter, og så markerede jeg dem bare røde. Indtil jeg så fandt ud af, at der så var et program til at hente de her døre og vinduer. Vinduerne så markeret med hvidt. Men man kan gå ind og hente seng og sådan noget, for eksempel. Nu henter jeg lige en dobbeltseng til det her. Den er meget stor, den her seng. Det var fordi huset er så lille lige nu her. Men ja, så kan man hente sådan noget og møblere sit hus for at gøre det endnu pænere. Ja, og man kan også altid slukke for det her isolering. Det er sådan, at isoleringen det er sat ind i noget, der hedder, det I kan se, den er markeret her, isoleringen. Den hedder bare isolering, og så den Google. Så kan man slukke for den her isolering, når man skal printe ud for eksempel. Eller hvis man synes, det er forvirrende at se på, så kan man altid tænde og slukke for det her. Og det er jo meget smart. Skal jeg lige gemmer jeg lige, sådan så det ikke går helt galt. Godt. Så skal vi lige have hentet nogle døre. Yes, okay, nu er jeg lige gået ind på en af mine projekter, som jeg er i gang med. Det er faktisk et stort projekt. Det her er sådan et øveprojekt til vores eksamen, det her. Så kan jeg gå ind og hente de her. Det her det er en dør. Sådan ser en dør ud. Det gør den også, hvis man tegner. Hvis man ser almindelige håndtegnede tegninger fra arkitekter, så er døren jo også den her form, hvor man tegner, og så man tegner sådan en 90 graders vinkel, og så laver man ligesom den her halvcirkel, og kvartcirkel hedder det. Men de her døre kan man selvfølgelig også hente og downloade alt det her gratis. Og igen så kan man bare gå ind og sætte dem ind her. Så skal vi vælge hvor større den skal sidde her. Det var ikke der jeg satte den, men okay. Den skal sidde, okay, det gider den ikke. Ja, selvfølgelig. Nu er det vigtigt at man husker at markere huset. Det er så lidt at arbejde med, fordi nu har vi ligesom lavet de ting, altså de ydervæg og indervæg vi vil have. Så er det nu vi kan markere huset, og så lave den her finte, der hedder explode. Og så er alle linjerne hver for sig, så er det også lidt lettere at sætte ind på
på de her forskellige kanter. Nej, det blev det så ikke. Det var sjovt, den ikke gider det. Jeg kan selvfølgelig altid bare copy den. Jeg kan altid bare copy den, og så vil den der. Sådan der. Man kan altid bare copy den. Hvis det går helt galt, så kan man altid copy den. Altså, og så er det lidt arbejde med. Nu har vi så sat en dør. Problemet er, at hvis du går ind i den her dør nu, så går det ind i en væg. Så de her væg, de skal sådan set slettes og tegnes op igen, for at man kan lave de her. Men det behøver ikke bruge tid på lige nu. Det kan vi altid lave. Det er bare slet. Det er sjovt, jeg kan heller ikke. Slet. Og så bare tegne den ned til døren, og så starte fra den anden side af døren og tegne ned igen. Men det gider vi ikke bruge tid på lige nu. For så langt skal vi slet ikke i den her proces. Det er lidt mere for at bruge den her. Det er program, lære at bruge programmet sådan ordentligt. Men det er bare for at vise jer, at man kan hente nogle forskellige tegninger og nogle forskellige vinduer. Vinduer, de ser sådan her ud. I hvert fald på mig. De rigtige vinduer nu. Og den kan vi så også sætte den her. Nu har jeg lige vendt den rundt, fordi den kommer fra et andet hus. Men det er jo ikke noget problem, man kan bare rotate den. Skal jeg se, om jeg kan sådan der. Og så kan man altså trykke på den, der hedder move. Og så igen, det der med at finde nulpunkt. Og sådan der. Sådan der. Så har vi både sat vindue og en dør i nu. Og det er jo... Men igen, det er jo bare en skitse det her, bare for at vise det. Og igen, så skal det her jo fjernes lidt sådan... Det skal laves på nogle bestemte måder. I kan se her, hvordan jeg har lavet det her. Det havde jeg ikke engang her, kan I se det. Så skal jeg finde en dør der. Der har jeg ligesom fjernet isolering, der skal sådan set have sat den væk. Det er, fordi jeg ikke er helt færdig med det her projekt endnu. Men jeg er begyndt at møblere lidt. Sådan lave toiletter og sådan noget forskelligt. Og det sidste jeg lige vil fortælle i det her AutoCAD, det er at man også kan måle i det. Vi kan finde den her, der hedder, skal I se, det er den her line her. Den kan du trykke på, kan du markere et hjørne til et andet hjørne, og kan man trække den. Problemet er, at nu kan du ikke se hvor stor den er, men du trykker på den. Kan man se, den er 6200. Og nu tænker jeg, hvorfor fandt den 6200, når vi sagde at den skulle være 6 meter. Jamen det er jo fordi vi har eskaleret den her væg ud. Så derfor bliver den jo en lille smule større. Og nu skal vi så se. Kan man gå ind i properties, skulle det gerne være. Og så ændre linjetypen og sådan noget. Sådan så man kan se lidt tykkere. Jeg tror nok det er den her. Det var det så ikke. Nej, det var det så ikke. Nå, det er også lidt lige meget. Det er bare for at fortælle jer, at man kan bruge den. Man kan også bare, altså, som I kan se her, så har jeg målt de forskellige vægge, fordi det skal man også. Man skal altid forklare, okay, den her væg, den er så lang, og den er så tyk, og sådan skal man gøre. Det er bare for hyggens skyld. Det her sommerhus, det skal så have plads til en familie plus 4 gæster. Og så har man så frit valg, hvad man skulle vælge. Så skulle man vælge en grund og sådan, men det er meget spændende at sidde og arbejde med sådan noget her. Men ja, det var sådan set det jeg gerne vil vise jer for i dag. Jeg har vist jer, at man kan sætte alt muligt forskelligt ind. Og så det I har lært i dag, det er, hvordan man tegner det her hus. Altså start simpelt med firkant. Start altid simpelt, og så bagefter udvikler jeg stille og roligt. Det behøver ikke være sådan noget kompliceret noget fra starten af. For at gå fra det her firkantede hus, som er meget simpelt og meget lille, til at gå til sådan noget her. Det er ikke det bedste man kan lave det her. Det er bare noget af mit bedste jeg har lavet indtil videre. At gå fra sådan noget til sådan noget, det altså, der er en stor forskel, og det tager tid, og vi har brugt meget tid på det i skolen det her. Men ja, det var sådan set det jeg vil vise.